I den her video her, der er jeg taget ud til konkurrence ude i Kærsgaard på den take. Der var så en konkurrence, hvor det var, der var lidt spurgt præmier sådan noget. Og ja, fik jeg nogle fine præmier, som jeg tænker, jeg vil dele med jer også nogle af dem. Så jeg kan lige prøve at se her, hvad noget af det, som jeg tænker, jeg vil lave en kommende giveaway på. Her er nogle af de blink og gennemløb og spinner og sådan noget. Så jeg tænker, der vil komme en giveaway på her inden for ikke så lang tid. Måske også en stang eller et eller andet. Det har jeg ikke helt besluttet for endnu. Hvis det er sådan, at du gerne vil deltage og i den her konkurrence, og altså når den kommer, så synes jeg lige, du skal tage og subscribe, så der du i hvert fald ikke misser den. Og ellers så, ja, så smid meget gerne her video et like også. Og så ser jeg lige, når den kommer. Ja, ja. Der er fisk. Hvis jeg ikke kan slappe. Ej, den har den stadigvæk. Hans, jeg har fisk nu. Yes. Ja. Ej, det er ikke sådan kæmpe. Bare sådan her, han ellers. Jeg vil hellere komme ned. Så var det en første der. Kommer se. Ja. Så vi. Det er en meget, ja. Ja, jeg har været der. Så var der også lige en lille præmie der. Det er selve bombardet måske, eller hvad? Ja. Ja. Gud, det er noget hans. Sådan, nu skal jeg da for de bare svømme ind her. Ej, okay, det er sådan en lille ind. Okay. Så var der en mere. Nummer 2. 1,7. En fin præmie mere. Så vent på den selv strammer op sådan. Ja, og så lige sådan er det for kontakt så. Ja. Det er mellemting. Sådan der. Bare tage hen til min, hvis der er. Der har jeg brief. Ja, jeg fisk igen her.
Oh fuck, den røg din. Ah, så stor er den ikke. 1,5 kilo måske. Vil vi gerne springe? Hva? Ja. Okay. Den vil gerne over til linen derovre. Jeg tror det er fint der. Yes, sir. 1,5,6. Det er sådan, der er slutter på den. Er du klar? Ja. Jeg skal ud af stangen. Stærkt. Hvad er det på? Det er på osten. Røg den der. Ja. Okay. Åh, oh, jeg er sådan fin ind. Det kan være, jeg kan. Det er sådan fin ind. Ja. Og det synes faktisk, jeg gjorde det. Ja, det kæmpede godt. Men er vi på de to? Hva? Jeg tror, det er tæt på. Er det den der? Den nåede dig. Nu. Ja. Ja. 1,85. Ja. Så er jeg færdig herude i Kærtødgård. Den tæk, den er konkurrence her. Jeg endte med at løbe med 2 præmier. Okay. Og fik hjælp. Alle 4 stykker her, men først på 1,85 km indtil det var. Så det er ikke nogen af de store i dag, men kom på håbet næste gang.